Yes, hjemme igen. Den lampe er tændt. Det er bare ledningen, der driller hele tiden. Der er ikke noget, der virker. Der er ikke noget, der virker med hjem. Men jeg fik hentet den der åndssvage pakke og cola. Så nu vil jeg forsøge at komme tilbage til min seng, så jeg kan få lov til det. Lidt tasken af. Så jeg kunne lige købe 5 cola, men jeg skal lige puste min næse. Min næse prøver hele tiden. Men jeg skal lige få noget tøj ind, fordi jeg har det varmt. Fordi der er 27 grader i min stue og sådan noget. Et eller andet hele tiden, det er næste åndssvagt, jeg skal. Men jeg skal ikke mere lige nu, så nu må jeg komme i seng og se på det der game video. Så jeg har spist, og jeg skal have noget at drikke, jeg er selvfølgelig tørstig. Så det var 60 kroner mere på min Casper, det tror jeg 60-70 kroner. Jeg er vågen et par gange i løbet af natten, fordi jeg drømte underligt ikke. Jeg har haft meget mareridt. Jeg har bare drømt voldsomt, tror jeg. Så har jeg også ondt i ryggen. Det gør, at jeg ikke vender mig ikke på en rigtig måde. Normalt, når man ligger og sover, så ligger man og vender og drejer sig i sengen 100 gange om natten. Det gør jeg ikke mere, så derfor har jeg så ondt. Jeg har ondt i hoften, fordi jeg ligger i samme stilling flere timer. Og det gør ondt. Blodomløbet stopper, når jeg ligger på siden i flere timer og ikke vender mig. Så fik tømt postkasse. Der var kun affaldsruller, så det var godt. Jeg tog også for at spise den på vej hjem. Tømt den her, så det er rigtig godt. Så alting er jo sådan set i orden lige nu. Huslejen er betalt. Og kæftskabit. Jeg har mad, og jeg har været bad. Så vi skal bare gennem weekenden nu. Kode til mandag og starte med mandag. Så prøver jeg at skulle smide den tape ud nu. Bare lige vaske hænder 10 gange mere. Det er en eller anden dag, har jeg ikke mere håndsæt på den. Cola på plads. Så det er masser af cola, men det har man kun få dage. Den der spiser man nu. Den her bolle her.
Så selvfølgelig rører jeg ned på gulvet, det gør det. Altid bliver jeg træt, falder ting ud af hænder, der er selvfølgelig helt vildt ulækkert. Lige der, hvor bolden er faldet ned. Det er der, hvor der er allermest ulækkert, og det skal jeg tage en sådan andet liv. Jeg kan ikke bruge mig noget samt nok, fordi jeg har ondt i ryggen. Og jeg har gjort det med mine fødder. Og nu den er jo helt ulækker nu. Så det ved jeg ikke, om jeg har lyst ved det. Jeg har faktisk ikke lyst til at spise. Nu må jeg smide den ud. Der er alle mulige støv, og jeg gider ikke at æde den der. Nu vil jeg ikke kende igen. Men sådan er mit liv pisse at tage med hele tiden. Mit liv. Og sådan er hele tiden. Så det bliver dejligt, når om 10 måneder min gæld, altså næste sommer eller så, at min gæld er faldet lidt. Så men om 2 år stiger min husleje 40%. Jo. Det er det, jeg prøver at forklare. At selvom min gæld falder 1500, jamen, så stiger min husleje 1500 om 2 år, så jeg har 0 kroner. 2 år har jeg 0 kroner ekstra, selvom min gæld falder 1500 måneder. Det er det, der er så latterligt. Så det er derfor, jeg er, ja, men altså må jeg bare få det gæld ned på 0, så er det jo på 0 engang. Må få det der afdrag ned på 0, og så må huslejen jo bare stige og sådan. Kan jeg ikke rigtig gøre noget ved jo. Det, jeg tror også, jeg har mest lyst til bare at flytte en lille etværelses. Jeg gider ikke det her. Jeg skal ikke til at bo til 8-9.000 om måneden i husleje. Så har jeg ikke nogen penge resten af livet. Om 10 år rører jeg på 7-8.000 om måneden. Rører jeg ned på folkepension. Så 13.000 om måneden skal jeg så ikke have en husleje på 9.000. Den her lejlighed her, den vil koste 9.000 om måneden om 10 år. Om 2 år stiger den til 7.500. Må ikke den stige 1.500 mere på 10 år. Så man mener, at den folkepension stiger altså ikke. Den stiger altså kun med 1% om morgenen og sådan noget. Men det er bevidst. Politikere, de gør det bevidst. Det er sådan en skjult besparelse på sociale ydelser, de laver. Så jeg regulerer dem super lavt hver år. Så æder en person æder de der sociale ydelser op, jo. Men deres problem er, om 10 år, så er der en masse ældre, der står med husleje på 10.000 om måneden. Og 9.000 udbetalt. Har 9.000 udbetalt af deres folkepension. Så man altså ikke betaler så mange ældre boliger, de er mega dyre allerede. De er allerede koster, tror jeg, nærmest 10.000 om måneden. Der er sådan nogle små ældreboliger på 60-70 kvadratmeter. Jeg tror allerede, at nogle af dem de koster nærmest 10.000 om måneden. Og for ikke skal være løgn, så kommunen de lader de der ældreboliger stå tomme. Det er billigere for kommunen at betale huslejen 10.000 om måneden på de ældre kommuner, end at få sådan en ældre ind. Og så skal til at betale hjemmepleje og alt muligt til dem. Så derfor så kunne der stå tusindvis af ældre boliger står tomme. Der er jo simpelthen noget svineri. Det er simpelthen fordi, at økonomien er blevet så dårlig i mange kommuner. Simpelthen må gøre sådan nogle mærkelige ting, simpelthen for og ikke kunne overleve økonomisk. Men nu fik jeg hentet en masse cola, det glemte jeg at optage. Hvad er der? 2, 4, 6, 8, 11 cola her. 11 cola. Jeg er faktisk tørstig allerede. Så er der en cola der. Og en cola der. Små cola er der. Så kan vi jo åbne en cola mere. Så, men må ikke der er cola nok. Jeg synes,
starten af næste uge, så henter vi noget mere på mandag. Så, jeg gider heller ikke mere, Dank. Mit liv er skide irriterende hele tiden. Og jeg er træt og hele tiden eller andet også. Jeg følte sig stadig i weekenden. Så jeg skulle selvfølgelig være i byen. Jeg skulle selvfølgelig have 2.000 og være i byen. Jeg har ikke været i København i 6 år eller sådan. Så jeg gør det ikke. Jeg gør det ikke, fordi jeg har lige kun 5.000 i banken. Så dropper fødselsdagen. Men nu har jeg da cola. Der er masser af cola.